Hej, jeg hedder Pia Weng og har Jordemoderlinjen. Jeg har fået nogle opkald omkring nakkefoldsscanningen, og fælles for de opkald har været, at de meget hurtigt kom til at dreje sig om noget helt andet end selve undersøgelsen og scanningen. Det kom mere til at handle om de forventninger, man som gravid kan have til sig selv, om hvordan man vil reagere på det resultat, man får. Så selve nakkefoldsscanningen, den kan man få foretaget, fra man er 11 fulde uger, til man er 6 dage inde i sin 14. graviditetsuge. Det der sådan i fagsprog hedder 11-0 til 13+6. Det er en screening for Down-syndrom. Man får lavet nogle forskellige undersøgelser, der så giver en sandsynlighed for, om man er i højrisiko eller man er i lavrisiko for at bære et barn med Down. Og hvis man nu er i lavrisiko, så skulle man jo tro, at så er alt fint, så går man glad og uhindret gennem sin graviditet fortsat, men så behøver det altså ikke at være. Fordi hvis jeg har fået en risiko, som er ikke bare lav, men måske ekstremt lav, men jeg har en veninde, som har fået en risiko, der er endnu lavere, hvad er det så, der gør hos mig, at min er så høj, selvom den er meget lav? Er der et eller andet genetisk, som vi ikke kender til i min familie? Er der en eller anden, der ligger og lurer? Så for det første, det med at gå og sammenligne sig med andre, skal man lade være med. Den er til dig, og kun til dig, din sandsynlighed. Mange kvinder, når de får en risikovurdering og kan mærke, at de er ikke helt trygge ved den værdi, de har fået. De søger ligesom noget mere. De kaster sig ud i såkaldt tryghedsscanninger. Og personligt synes jeg jo, at alle de undersøgelser, man kan få foretaget nu om det, også tryghedsscanningerne, er helt igennem fantastiske, fordi at de giver mulighed for at få syn for sagen her og nu, og hos nogen og hos rigtig mange, så giver det altså en øget tryghed at kunne se, at der er nogen derinde, og man kan følge lidt med. Men også mange kvinder oplever, at selvom de får foretaget de her scanninger, så er det stadigvæk ikke nok. Hvis man er i højrisiko, så er der nogle kvinder, der tænker, jamen så får de bare foretaget de undersøgelser, der nu bliver anbefalet. Men lige pludselig så skal de undersøgelser altså gøres op med de eventuelle risici og konsekvenser, der kan være ved det, for der er nogle undersøgelser, der øger risikoen for abort. Og pludselig så skal risikoen for abort gøres op mod risikoen for at få et barn med Down. Så det her er mere ment som et ønske om at sparke en lille diskussion i gang om alle de tilbud, der er, for der er rigtig mange tilbud og mange undersøgelser, men at vi ikke bare sådan med lukkede øjne kaster os på briksen, uden at have reflekteret overhovedet over, hvad vi egentlig havde forestillet os, vi vil bruge resultatet til. Det er ikke fordi, vi skal lægge en plan og vide, hvordan vi vil reagere, men vi skal have gjort en tanke om, hvad vil jeg bruge resultatet til? Kan jeg bruge resultatet? Og hvis ikke det lige bliver, som jeg havde regnet med, hvad så? Hvilke andre muligheder er der? En graviditet er jo i virkeligheden en fantastisk mulighed for at grave en lille smule dybere ind i dig selv, for at lære dig selv bedre at kende. Og det er rigtig, rigtig svært for nogen, det er det også for mig for den sags skyld, at gøre alene. Så det er altså en rigtig, rigtig god idé at alliere dig med nogle mennesker, som tør udfordre dig på alt det, du siger ja tak til, eller alle de overvejelser, som har en konsekvens. Hvis du har lyst til at tale mere om det her, eller om noget helt andet, så ring til os på Jordemoderlinjen på 71 99 11 68. Jeg ser frem til at høre fra dig. God dag og held og lykke med det hele fortsat.